oplysningstænkningen er formentlig den tænkning i vestens historie eller modernitetens historie, som har haft den største kulturelle forandringskraft. Der er andre kilder, det jødisk-kristne og det græsk-romerske, og så i øvrigt også middelalderen, men det er først med oplysningstænkningen i 1700-tallet, at vi begynder at ane for alvor konturerne af den modernitet, som vi befinder os i i dag. Og der kan vi sige, at oplysningen starter med jordskælvet i Lissabon 1755, og den slutter med Napoleons magtovertagelse i 1799 i Frankrig. Man kan selvfølgelig diskutere, hvad et jordskælv har med det her at gøre, men det er første gang, der relativt centralt i Europa, og ikke bare omkring Middelhavet, sker større jordskælv, og jordskælvet i Lissabon var stort. Det fik en enorm kulturel effekt. Den anden side af oplysningen, Napoleons magtovertagelse, er en afslutning på den franske revolution, og dermed slutter det, vi kalder kernetiden for oplysningstænkningen. Inden vi går i gang med selve oplysningstænkningen, er det lige et lille forhold, vi skal have afklaret. I århundredet før, altså fra 1650, der begynder der at indtræde en ny opfattelse af naturen. Det er især i naturfilosofien, man ser dette, og det er omkring personer som først Descartes og lidt senere Newton. Det, der sker, er, at man gennemfører en matematisering i erkendelsen af naturen. Det er det ene. Det andet er, at man opfatter naturen mekanisk. Det tredje er, og det vigtigste er, at man fjerner alle hensigtsårsager i naturen. Man spørger ikke længere, hvorfor noget finder sted, men man stiller spørgsmålet, hvordan går det til? Denne nye naturopfattelse fik en enorm succes. Og i 1700-tallet, efterhånden som det skrider frem, og som vi nærmer os midten af århundredet, så begynder den succes at være så stor, at man tænker på, kunne vi ikke overføre de samme principper eller idéer, som var opstået i relation til naturerkendelsen, til samfundserkendelsen og historieerkendelsen. Og det er så det, der lidt efter 1750 vinder indpas. Jeg taler her om oplysningstidens og oplysningstidens idéer. Nu er det sådan, at der var rigtig mange oplysningstænkere. Centrum var Frankrig, Skotland og til dels Tyskland, men det omfattede hele det europæiske område. Det, der var karakteristisk, var, at der var så ekstremt mange positioner, og de bekrigede hinanden. Når jeg i dag skal sige noget om oplysningstiden, så springer jeg det interne pedanteri, der var på det tidspunkt, over og koncentrerer mig om nogle centrale idédannelser. Men inden vi går i gang med disse, så er det lige et forhold, vi skal have fat på. Det, der slår igennem nu her i det, vi kalder oplysningstiden, det er en generel sekularisering. Som regel siger vi, at sekularisering er det, at politik og religion bliver adskilt, og det er heller ikke forkert. Men en mere rigtig bestemmelse ville være at sige, at det, der nu sker med sekulariseringen, er, at religiøse forklaringsgrunde trækkes ud af en række vidensområder. Når man beskæftiger sig med historie eller økonomi eller moral, eller samfund, så trækker man de religiøse begrundelser ud af det. Det er det, man kalder sekularisering. Og denne slår nu generelt igennem. Og det betyder, at man forsøger nu med en almen sekularisering at vinde ny viden i forhold ikke længere bare til naturen, men også til samfundet og til historien. Det er simpelthen oplysningstænkningens grundlag. Jeg skal lige nævne, at en række af oplysningstænkningens filosofer var ateister. Ikke alle, men der var meget få af dem, der ønskede religionen afskaffet. Langt de fleste var af den opfattelse, at religion var samfundsmæssigt gavnlig
fordi den var udtryk for, eller den frembragte en art sammenhængskraft. Okay, så kan vi gå over til et par af idéerne i oplysningstænkningen. Lad os se på en af de første idéer. Jeg kalder den opdagelsen af historiens hemmelighed. Det består i, at man fjerner Gud og forsynet, når man skal forklare, hvad historie er, hvordan den hænger sammen, hvordan den udvikler sig. Nu gør man den opdagelse, at materialet fra de transatlantiske opdagelser, altså Nordamerika og også i øvrigt Indien, at der er en masse etnografisk materiale, der gør, at man kan sammenligne med det, man har i Europa. Og så siger man, det, der bestemmer historiens udvikling, er den måde, man behersker naturen på. Det er simpelthen det, der er grundlaget for, at der er orden og udvikling i historien, eventuelt også fremskridt. Der opererer man med et første stadie, man kalder jæger-fisker-stadiet. Det er selvfølgelig indianerne i USA. Her lever man direkte i naturen. Det næste stadie kalder man nomadestadiet, og det er jo Bibelens første stadie. Det tredje, det er karakteriseret ved, at man delvist tæmmer naturen, altså husdyrene. Det tredje stadie kaldes det agrikole, eller det landbrugsmæssige, og det er det, man har i middelalderen. Her er al natur i princippet behersket, og endelig er det så det stadie, man er trådt ind i nu. Her omkring 1750'erne, det kalder man det borgerlige stadie. Det er karakteriseret ved, at der ikke er flere stadier efter det, og at man nu har afsløret historiens hemmelighed. Hvad betyder det? Jo, det betyder, at man har en opfattelse af, at historien, ligesom naturen, i et vist omfang kan beherskes ved hjælp af rationelle midler. Det var en kæmpe opdagelse. Den fandt sted inden for den økonomiske tænkning, og da det i dag er sådan, at den økonomiske tænkning ikke længere har en historisk dimension, så er denne idé efterhånden glædet ud af det, vi betegner som oplysningstænkning. Men jeg mener, den er meget vigtig. En anden idé var ideen om perfektionering. Nu får man en idé om, at alt i menneskelivet i en vis forstand kan perfektioneres. Det gælder moralen, det gælder samfundsindretningen, det gælder æstetikken, og det gælder i det hele taget, alt mennesket besidder i kraft af at være menneske en evne til perfektion. Hvorfor opstår denne idé nu? Den har aldrig været formuleret før. Den opstår, fordi at arvesynden og religionen er trådt tilbage, med andre ord, at sekulariseringen er slået igennem. Så længe det gælder, at der er en religion, der behersker en række af menneskenes livsytringer, og derunder, at der findes noget, der hedder arvesynd, var der ingen, der kunne komme på ideen om, at mennesket kunne perfektionere sig selv og den verden, det lever i. Denne idé opstår nu. Den opstår jo samtidig med, at man for første gang formulerer en idé om fremskridt som sådan. Indtil da har man haft idéer om fremskridt i krigskunsten, i madlavningen, i lægekunsten osv. Men man har aldrig haft en idé om fremskridt som sådan. Den dukker nu op. Den har vi jo stadigvæk. Man kunne også nævne, at nu her i forbindelse med opdagelsen af historiens hemmelighed og ideen om perfektioneringen af mennesket og dets væsen og dets verden, der opstår der en idé om, at man kan lave historie, man kan skabe historie. Det var også helt nyt på dette tidspunkt. Indtil da betød historie, sådan som det grundlægges i antikken, beretning om fortidige begivenheder, der var værd at erindre. Nu bliver historie også noget, der angår fremtiden, nemlig det, man kan skabe. Det var en ekstrem nydannelse, og i det hele taget kan man sige, at oplysningstænkningen er en tænkning, der er, hvad skal vi sige, den er aktiv, verdensforandrende i forhold til middelaldertænkningen, der var kontemplativ, så er oplysningstænkningen aktiv, og den er fremtidsorienteret. En anden
stor ideformation i oplysningstænkningen var formuleringen af menneskerettighederne. En kort formulering finder vi i den amerikanske uafhængighedserklæring i 1776, og så finder vi et omfattende artikulationskompleks i den franske revolution i 1789. Det var jo ikke første gang, at der blev formuleret rettigheder. Det kender man tilbage til Adam og Eva. Men det var første gang i historien, at der blev formuleret noget, vi kunne kalde almen lige rettighed. Det vil sige, at alle mennesker ud fra disse menneskerettighedsformuleringer i princippet var lige i forhold til loven. Og det er første gang, man har noget sådan. Disse erklæringer, især den franske fra 1789, er det, der udgør hovedsubstansen i FN-erklæringen fra 1948. Der kan vi se en direkte kontinuitet og en umiddelbar inspiration fra oplysningstiden. En af de store filosofer i oplysningstiden var den tyske filosof Immanuel Kant. Han satte sig for i 1780'erne i en lille artikel at besvare spørgsmålet, hvad er oplysning? Og det er jo meget passende i den her sammenhæng. Da han samtidig var en stor filosof, kunne man sige, det er et stort og godt svar, han giver. Altså, was ist Aufklärung? Hvad er oplysning? I denne artikel 1784, der skriver han, og nu citerer jeg, oplysning er menneskets udgang af dets selvforskyldte umyndighed. Umyndighed er manglen på evne til at betjene sig af sin egen forstand uden en andens ledelse. Selvforskyldt er denne umyndighed, når årsagen til den ikke ligger i forstandens mangler, men i manglende beslutsomhed og mod til at betjene sig af den uden en andens ledelse. Ha' mod til at betjene dig af din egen forstand er altså oplysningens valgsprog. Det var sådan set en fantastisk sammenfatning af hele oplysningens bestræbelse. Læg mærke til, at Kant ikke udpensler det til et enkelt område, men han tager udgangspunkt i menneskets forstand, uafhængig af de områder, denne forstand skal udtrykke viden og gennemføre handlinger i forhold til. Dette her gælder alt i tilværelsen. Brug din egen forstand uden nogen andens ledelse og have mod til det. Efterhånden, som vi glider frem i tid, så sker der det, og nu slutter vi efter den franske revolution, der starter i 1789, og i en vis forstand kan siges at være afsluttet 1799, hvor Napoleon tager magten. Der sker der det, at oplysningstænkningen overalt i offentligheden mere eller mindre bliver identificeret med den franske revolution. Og det var heller ikke helt forkert, fordi de franske revolutionære påberåbte sig i høj grad forskellige oplysningsfilosoffer. Mere eller mindre med rette, men det gjorde de. Og da den franske revolution udviklede sig til et sandt rædselsregime med henrettelser på samlebånd, er det indlysende, at selve oplysningstænkningen kom i et ekstremt dårligt ry. Det betød så, at efter 1799 er der ikke ret meget en tilslutning til oplysningstænkningen længere. Og fra omkring 1800 til 1850'erne ser vi overalt i Europa mere eller mindre konservative nye bølger. Men omkring 1850'erne opstår der på ny, hvad vi kunne kalde revolutionsbevægelser overalt i Europa. Og der trækker man i ikke ringe grad på idéer fra oplysningstænkningen. Man kan nævne de nye grundlove og forfatninger, der bliver gennemført rigtig mange steder i Europa, blandt andet i Danmark omkring 1750'erne.
Og her trækker man blandt andet på menneskerettighedserklæringen og i øvrigt grundlæggende på demokratiopfattelser, der blev formuleret i oplysningstænkningen. Det, der sker efter 1850, er, hvad man meget hurtigt kunne sige, at oplysningstænkningen slår om i modernitet. Der er den helt afgørende forskel mellem oplysningstænkningen og modernitet, at oplysningstænkningen var et, om man vil, et bogprojekt og et diskussionsprojekt. Moderniteten derimod er et projekt, hvor der dannes institutioner. I meget, meget høj grad er det sådan, at de institutioner, der udgør det, vi kalder moderniteten i Vesten, er institutioner, der får deres idégrundlag serveret af oplysningstænkningen. Så i den forstand kan man sige, at oplysningstænkningen, når vi nu skal til at runde lidt af, er et enormt indbrud i Vestens historie, og efter min opfattelse er der næppe større, hvad man kunne kalde kilder til den nuværende modernitet i Vesten, end det, som oplysningen leverede i disse små 50 år fra 1755 til 1799.